mga kailan darating doon kuya sa atin sa Manila? Kasi nasa Capiz kami eh. Yeah, tuskay ko ati off. Nasa Capiz kayo? Hindi pa mag-stay. 24 days to Capiz. Mag-stay pa ng ano, ng 24 days sa ano? Hindi na, magbabarko ulit. Manila? Papuntang from Manila to Capiz. Kaya nga, padala ko na ngayong March para makarating din. 159, yun talaga ang box number mo. And then, yung isa ganun din. Sana mo yun. Susulatan ito. Kaya mo yan po niya? Actually, ito, hindi magandang ano ito. There are rocks in there. Kasi kumakapit sa amin yan. Be careful, there are rocks in there. No, no, po yun. Yan, kumakapit. Kita mo. Pag mag-ano kami kuya, yan ginagamit namin eh. Oo, makapal rin nga yan, pero hindi dapat sa ano ito. Mabaho ako ng tuyo, kuya. Kumain ako ng tuyo. Ang sarap nun na. Ito ngayon may A. Pangalawang box mo. Kararating. Dalawa ba yun? Det er ikke fint med det. Du skal ikke pege på det. Kun det her. 159. Du har aldrig filmet oplysninger, kreditkort og alt muligt, hvis det skal lægges ud. Nå, er det kredit? Ups. Nej, det er det ikke, men det er bare sådan generelt. Så lad være med sådan nogle oplysninger. Okay. Ja, det er det. Kom nu. Hun ser på sådan lidt ud. Ups. Det er bare for sjov, så kan de se, når det bliver sendt. Tapos yung papel dito, kuya. Ganun din. Nakalimutan ko yung paglagay ng tumiga. Pero okay na rin yes, ito, kuya. Kasi binilid din eh. Yung ano, ito kasi kuya, oh. Ito, tumiga. Kasi ikinikero ko sa lula ko. Oo. Pero taga dyan din kami. Kasi. Mm-mm. Kaso parang kilala talaga sila. Kaya. Namayas kayo na lang yung YouTube video. Isang compound din yung milibili. Pero yung barangay nila, sumigat talaga na ano. Kaya, nakalimutan ko pang sulat dyan. Kaya dito. Mali din yan, oo. Mali din yan. 3. 1. 5, 9. Yung bayad pala. Baka makalimutan. Binigay ko na sa'yo yung resibo mo. Oo. Ito na. Ito na siya. Ito yung bayad. Kaya ang babayaran mo. Nakatulog na yung isang maliit ko kuya. Oh, sa 2,000. Upuan. 100. Mm-hmm. Yan. Kasi ito, yung 150 na nilagay ko dyan, makikita mo. Mm-hmm. Pagka nagpa-deliver ka away from Copenhagen, 25 kilometers. Okay. May bayad. Pero okay. First time kayo nagpadala kaya wala. Wala. Okay. Wala. Salamat. Next time. Yeah, next time. Okay. Mamahal? Mamahal bliver det så? I kørselen oveni? Jamen, næstikam. Næstikam. Okay. Så. Det er afleveringen sa papkæse, ikke? Ja. Det betaler man 150. Okay. Men det første gang, ja. Det er gratis. Okay, nå, no, okay. Så, ja. Næste gang, ja. Så betaler man. Så betaler man, ja. Så, det skal vi huske. Så. Okay. Itago på to, para pag ano ulit. Godt så. Puti, Daniel is laks tape. Det kan man ikke bruge her. Nej, så. Ja. Ellers, men jeg har sagt det. Ja, men jeg har sagt det selv. Ja. Det er det, jeg ved med. Men det, ellers, hvis du bruger den her, ja. Så skal du sætte det der klart tape ovenpå. Okay. Så. Ja. Fordi den her slags tape, det er meget stærk. Ja, men vi, altså, ja, ja. Der er også nogle, de er ligeglade med. Men det er bare klart. Ovenpå, det skal være en klart tape. Ja. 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 Men det er rigtigt. Ej, mapapak, ano kaya dyan ko? Ja, sa baba, mapapaba mo yan dyan? Oo. Jeg kan også sige til, hvis du skal have hjælp her. Hvor meget er maksimum vægten?
Det skal være 90 kilo. Er det 90 kilo? Ja, 90 kilo. Okay. Og det er ellers, hvis man har sat mere end 90, ja. Så skal man betale. Så skal man betale. Så håber jeg ikke, det er mere end 90 kilo, men det er det nok heller ikke. Så. Kan I klare det? Min ryg. Nej, men, ja, min ryg kan ikke tage det. Skal. Okay. Jeg skal passe på min ryg her. Ja, så bare vip den ud. Jo, så. Okay, cool. Ja, kom. Ja. Sådan. Fint. Ja. Ay, balikan mo yung isa. Yeah, lagay ko lang rin dito, kuya, yung ano isa. Okay, ilagay ko rin. Jeg vil lige tage den der, så. Så. Jeg kommer tilbage. Ja. Så. Ja, jeg kommer nu. Ja, du skal ikke. Ja, men det er ikke vores job, det der. Vi betaler for det. Jeg har en rødskærm her. Så. Så, godt godt. Jeg tror, min alarm. Så. Det er fordi, der er mange, der spørger om det her. Okay. Ja. Ja, det er godt. Ja. Oh, shit. Ja. Ja, Linn, kom lige. Hurtigt. Her, hold det der. Okay, du må ikke tage fat i skærmen. Ja, okay, gå nu. Skal jeg hjælpe dig her, så. Ja. Nu er det det. Ja, det er lort, mand. Sådan der. Ja, det er okay. Kan du klare den her? Jo, jo. Så. Sådan der. Godt. Nu skal jeg. Ældre herre. Hvor gammel er du? Mig. Ja. Jeg har hvidt hår. Ja. Men det er måske ikke så slemt. Så. Ah, du holder dig meget godt. 69. Er det rigtigt? Ja. Okay. Så. Det er stærk, Goya. Så. Jeg håber, det er i orden, vi filmer det her. Jeg har gjort det i 25 år. Ja. Okay. Her ja, i Danmark? Ja. I Danmark, ja. Okay. Ja. Så ja, okay. Alt i orden. Godt. Farvel. Ha' det godt, ikke? Okay, salamat, kuya. Ingat. Salamat. Så, hej.